fra nu af og resten af dagen. Og vi er nødt til at gøre det hurtigt. Se! Se solen så højt over det store center, mens vi gør os klar til det, der venter. Det pumper af regns ind i hjertets kammer, det slår lige så hårdt som en næbe, der hamrer. Når først vi slår til, skal inden til lægen, men først må vi huske astmasprayen. I dag der er freden forbi. Vi kan ikke modstå vores overlegne teknologi. Nej, luk til mine barbarer huler.